Agora eu aqui, não tô no mundo. Tobias! Ah! Hvor fedt, du kunne komme. Jeg er sygt, du har fået en helikopter. Det ser jeg godt. Men hvad er det? Virkelig, virkelig dejligt, du. Men det eneste, du skal bare lige sætte en gule skjort på og bukser på, fordi at hvis du er nøgen på scenen, så er det noget værd at pisse for os andre. Men det, vi ser jammerlig ud i forhold til dig. Okay. Okay. Giv en kæmpe, kæmpe stor hånd til Tobias Rahim. Og giv en kæmpe stor hånd til Fie, mit spirit animal. Ej, hvor er I gode til det her Valby, folk. Jeg har fandme fået noget at sidde med.